Sasseline Line Sørensen blev kendt som den ene halvdel af popduoen Soap i slutningen af 1990'erne. Så drengene sendt i byen. Hvor skal du hen? til Sean herinde i Spur Tree Lounge. Og hvem er det? Det er en gammel ven, som har det her sted. Rigtig hyggeligt. Det er ham, der skal hjælpe mig med at lave mad her i dag. Ej, det bliver spændende. Og helt sikkert sundt. Hej, Sean. Hi, Skinner. How are you? Good. Welcome back. Thank you. Long time. Yeah. You're looking good. You're looking fabulous as always. So we're gonna do some food. We're gonna make some dinner. You know, I wanted to make the kingfish curry. Yes. But I found out that 2 of the guys don't like fish, so we have to find something else. Okay, let's see. You know what? I think we should do the jerk lamb chops. I think that would be excellent. And also, which is a Jamaican favorite, we have rice and peas with coconut milk. That's Sounds delicious. a winner. And Asian influence spiced baby bok choy. Okay. Those are easy, fast, and I think you'll cook it in 2 seconds. I trust you. Så har man også lavet slagteren, ikke? I New York City. Thank you, man. Cheers. Love you. Be good. Okay. Bye, honey. Bye, sweetie. We could make some plantains. It's easy. There are those things. What's that? The big bananas. And it's very Jamaican. But I'm gonna count for these guys, so we're gonna pick it up. Salt, pepper. Is that for dessert? And there's a side, like more like Okay. kind of a garnish, but we'll eat them. They're yummy. With the lamb chop. Yeah, we're doing lamb chop, rice and peas, bok choy, and plantains. Okay. Put this on my bill. I'll come back later. All right? Thank you, man. Hvad så? Hvor skal I hen nu? Der er kødkøbt, grøntsagkøbt. Hvor skal I hen nu? Nu skal vi til Chinatown. Og hvad skal I der? Vi skal have noget Yeah, to bok get choy. bok choy. Yeah. Let's That's go. the last ingredient. Yeah. All right. Hey, Tony. How are you? We just need to get some bok choy. Hey, ni hao. This is Ceciline. Tony, you gotta meet the beautiful Ceciline. Hej. She's cooking, and that's Mama. Hej. Nice to meet you. Mama's only 5 pounds, no more than 5 pounds. Det der choppy choy, som I skal købe, hvad er det? Det er en kinesisk, hvad hedder det? When it's steamed, saute it real fast. What is it called? Leaf? Hvad hedder det? Blad. Mama, thank you very much. Bye. Yeah. Ceciline, love you Okay, too. thank you. Okay, how are you, lady? Thank you. Er I så færdige? Så har vi handlet lidt ind til det, vi skal lave. I love this area. No, it's very cool. Yeah, it's cozy. In Danish we say hyggelig. Yeah. So we're home. We're home. After you, madame. Thank you. Hey, Victor. So I have a special guest for us today. This is Ceciline Nice meeting you. from Denmark. So that's the first thing. We're doing a jerk sauce first Yeah? for the lamb. Okay. So just put this right here. Scotch bonnet. Oh, that's really hot. But that's the hottest one, those Ceciline. Super hot. Yeah. You should smell it. Cut it and smell it. It burns the hell out of it. Yeah, but why are you saying Smell that? it. Hvad sker der? Hvordan dufter det, Sasseline? Burn you up. Det er noget af den stærkeste chili overhovedet. Så han er næsten bange for, at jeg rører ved den. Hvis jeg nu skulle proppe den i øjnene eller et eller andet. Ginger, ingefær. Let's cut it twice. And Just twice? so Like he's gonna this? blend, he's gonna puree it, so it's fine. Okay. Garlic. Hvidløg, spidset springløg, timian, meget, meget stærk chili, ingefær. This garlic. Yes. You don't have to cut that, it's just put it in. Jeg kender den her lugt. What is this? Allspice or pimento. Yeah, but I know this smell. It's Yeah. like In Spanish, it's called that. malagueta entera. Nu skal jeg til at skære den her lamme... Jamen, hvad er det? Lammekotelet. Og hvad skal der så ske med den? Så skal det ligge i den marinade der. How long time does it have to... Just Nice. need it, rub it Like in, rub rub it it in. in. And then we'll let it sit for, let's say, 1 hour. Hvor lang tid skal det marinere? En lille time. Rub it in, rub it in. Right, it's so soft and tender, that's why I feel funny. Ej, de ser lækkert ud. It's soft and tender, that's why I feel funny. He says if it's soft and tender, that's right. Yes. It's because I don't make meat that often. I don't touch it. I normally don't eat meat. Hvordan var det at stå i køkkenet med Sean og hans Jamaica-kok? Det var sjovt. Det var sjovt, fordi jeg forstod overhovedet ikke, hvad Victor sagde. Nå. Jeg forstod ikke, hvad han sagde, så når han sagde noget, så var der i mine ører. Det er sojasauce. Det er bare en stor version, det der. 2 minutes and it's ready. Ready.
Thank you very much. Så, Ceciline, så er du færdig i køkkenet. Hvordan er det gået? Jeg synes, det er gået godt nok. Nu sker det, at Victor tager vare på resten, og jeg skal lige skifte noget tøj og lige freshen up og lige gøre klar. Jeg skal lige have en velkomstdrink, og så kommer drengene lige om lidt. Jamen, så hænger resten på jer to. Men de er også super gode. Tak. In Danish. Ceciline, der er thumbs up og krammer her fra København. Selvom det er en kold dag i New York, så har de 4 stjerner allerede fået varmen. Jeg kan ikke tåle banan. Og nu skal de smage USA's ondeste chili. Du er helt rød i hovedet. Han rakte lidt sved igennem. Det er hot, det er hot, det er hot, og det er lige efter. Ceciline Sørensen er dagens vært, og hun er klar til at tage imod sine gæster. Thomas Bo Larsen, Dan Rachlin og Uffe Holm på en jamaicansk restaurant midt i New York. De har altså bare hygget. Altså, vi har købt en masse til os selv, men ikke noget til dig. Nå, okay. Kan du se helt ny krop? Helt ny krop. Og nyt ansigt. Hej, skat. Hej. Smid jakken. Tak. Er du klar over, hvor Hvor skal vi sidde? det er? I må sidde, hvor I vil sidde. Ej, hvor ser det spændende ud. Jeg sætter mig ved mojitoen, så. Det er en af mine venner, der hedder Sean, der har det her sted. Er det rigtigt? Yes. Så er det sådan noget der? Ja, ja. Det er sådan et hyggehjørne. Det er jo derfor, det er meget lille, meget intimt. Men det var det, jeg godt kunne tænke mig at være med jer i dag. Jamen, det er fantastisk. Helt hyggeligt, ikke? Vi startede jo så også halvnøgne sammen med nogle fantastiske stillinger. Ja, det er det. Vi kommer hinanden ved i dag. Det er jo fisk. Hvad er det her? Det er en fisk. Jeg skal ikke have noget fisk. Det er en lychee. Det er en Fisk. en kammusling. Nej, nej. Jeg ved, du ikke kan lide fisk. Så det er en lychee martini. Vi lærer hinanden bedre at kende og er sådan lidt mere personlige. Hallo. Hallo. This is Sean. Hvordan går det? Hvordan går det? So Ceciline took all this delicious lamb. Oh my goodness, it looks good. And she bought it herself. Oh my God. Went to the market today. You know, I was a little afraid that this was... Altså sådan nogle... I want you just to say hi to Sean. Nice to meet you. He's the guy who has the place here. Very nice place. Yeah. I'm Dan. Hold kæft, for ser det godt. Jeg elsker lam. So we got some rice and peas. Can you eat with your fingers? Is it okay? You can do whatever you want. Det er hjemmestil i dag. hvor ser det godt ud. Nej. Det er stærkt, det her. Nej. Hvad er det her for noget, Ceciline? Det er bok choy. Det er sådan en kinesisk grøntsag, der er blevet stegt med noget hvidløg og noget springløg. Og hvad mere kom vi i? Soja. Hvad var det, det hed? Sean, ligesom min søn. Sean? There's chili in this. Yes. Do you got some milk? Sure. Okay. Yeah? You want milk? I'm a pussy. Oh. You go to the plant, you want to go to the Spanish market? Ja. You have to buy it all. Er det lidt for stærkt? Nej, bare... Hvis der er noget mælk, så er det... Helt ærligt, var det ikke lidt for stærkt? Hvad kan jeg gøre? Altså, jeg synes overhovedet ikke, at det der mad er stærkt. Du er også gavet. You got milk? Milk, yeah, right now or after? Ja, og ellers så... He wants some milk. Der kommer helt chili i, som er den stærkeste chili. Og godt med smagen og kommer lidt for meget. Sindssygt, det er stærkt. Men det er godt, altså Ej, fordi... så stærkt er det ikke. Altså, og det er godt for din mave, Uffe. Er det så stærkt? Og forkølelse. Det er stærkt, men Det bedste mod forkølelse, det er chili. Det brænder. Det er vodka. Jeg ville have lavet kingfish curry. Det var en karry med fisk. Og den ville altså have været stærkere, så jeg tænkte, den her, den kunne du godt. Lad være at tage med Den er den. fin. Det er min. Det er min. Den har jeg selv været oppe og bestille. En lille tjuvknæk. Here's your milk, sir. Oh, thank you. This is Oh, fried with french fries. truffle oil, which is awesome. Det er næsten for mange grøntsager. Du prøver koldt lidt og varmt. Du er helt rød i hovedet. I dag er det gået Har du for videre. meget chili? Må du have noget mælk på det her? Det hjælper. Ja, kan I ikke tåle lidt stærkt mad? I dag er de gået videre i... Han vil ikke udsætte sig selv for den form. Jeg vil ikke udsætte mig selv for en form for krydderier. Skål. Ej, det er fantastisk. Det er en smuk aften. Ja, og det er... Er det derfor, du bare? Eller fordi du har spist noget sovs? Jeg synes, det er skide hyggeligt, det her. Eller... Ja, det er også. Ja. Stille og roligt. Ja. Det er en anden ting, der er god for forbrændingen. Det er noget stærkt mad. Ja, det er fint, det er fint, det er fint. Tak. Jeg har virkelig udsat mig for meget svederi i dag. Jeg render rundt og snakker om, hvor meget I fryser. Jeg går og pakker mig ind i pelsen og har det sgu meget godt. Men I fryser jo hele tiden, så jeg tænkte, okay, stærk mad og noget yoga. Det er ny nu. Det er frityrstigt bananer. Tak så meget. Det er sød chili. Godt banan. Nej tak, jeg kan ikke tåle banan. Bare stille her. Godt banan. Jeg kan ikke tåle banan. Det smager fantastisk. Jeg er godt klar over, at jeg er lige tabt. Godt, for satan, Jonas for puls, mand! For satan! Som er kraftet med.
Nej, For fanden, mand. Det er næsten med de skolder. ej, hvor er det fantastisk. Jonas, der er plads til dig herovre. Jeg tænkte, det ville være sjovt, at I lige fik lov til at hilse på ham, hva'? Jamen, jeg synes, det er fantastisk. I har jo alle tre en lille fortid. We are family. Jeg har set alle pulsprogrammer med Jonas og alle Anja Victor. Okay. Kæmpe fan, huge fan. Men han bor herovre nu? Jamen, det kan jeg så forstå jo. Men vil du synge? Jeg havde tænkt mig, i stedet for at servere en dessert, så havde jeg bare tænkt mig at synge et lille nummer for jer. Hvor er det fantastisk. Det var tæt på, det jeg gættede på. Altså, det er noget, du selv har skrevet? Det er noget, der står tæt på hjertet. Det er noget, vi har skrevet, ja. Håber, Er det en sørgelig eller en munter sang? Det kan du jo finde ud af undervejs, jo. Ja. En lille teaser. Jeg er lidt i tårer. Det handler om, når det er, man bliver stærkere. Man rejser sig op igen, når man har været igennem nogle ting. Yes. Sådan, Mads. Who thought we would come this far? They said we'd never make it. Tried to pull us both apart, but somehow we're not breaking. In your eyes, I see forever. The ups and downs, even the fights, I do it all over again. The ups and downs, even the fights, do it all over again. Ja, i morgen er det den, der har været, og derfor kan han jo passende starte med at give Sasseline point. Ja, hun skal have. Og det var, fordi det var med livret, vi fik. Så vi siger 5. Sasseline får 5 point for hver de 3 gæster. Og de er helt enige om, at Jamaica-lam og bananer er både sundt, stærkt og super lækkert. Men hvad så med underholdningen? Er hot yoga og Jonas og Puls nok til at bringe Sasseline i spidsen? Der har været en rød tråd i dagen. Sådan der. Og det vil jeg sige, det er fordi, at det er næsten topkarakter, men man kan altid gøre det lidt bedre.